Ja, det er Morten. Ja. Ja, lidt handicappet. Hun kan godt lide musik. Og især Joey Moe. Ja. Så lav nu noget. Du skal lave nogle spring. Hvad? Du skal lave nogle spring. Okay. Klar. Er du klar? Lige hvor langt? Ja. Er klar igen? Katrine, der går en mand. Okay, vi skifter mongolist nu. Jo. Og det er så Peter! Ja, for fanden. Peter, han er død. Sig det, men jeg er blevet blind. Au. Hvor er du? Hej, de kommer, tror jeg.